Hej derude. Der er nogen, der har spurgt, fordi coverbilledet inde på Al's Classic FM-podcast, der er der julepynt på. Så er der nogen, der har spurgt mig om, jeg egentlig altid har pyntet op til jul her i studiet. Og det kunne jeg da godt tænke mig lige at fortælle lidt om. Og svaret er, nej, det har jeg ikke. Godt på vej med Flemming Al's Classic FM.